hvis du har Android Link på din radio, så er her en vejledning til, hvordan du får installeret din telefon til det. Først og fremmest, så skal du have koblet Bluetooth på, så du skal finde indstillingerne på din telefon. Og herunder finde dine Bluetooth-indstillinger. Og gå ned og søge på nye enheder. Det samme skal du gøre på skærmen. Ind i Bluetooth-indstillinger og søge efter nye enheder. Og så vælger du selvfølgelig et par. Og når den har fundet hinanden, så går med og trykker sammenkoblet. Sådan der. Når vi har fået Bluetooth til at virke, så skal vi have koblet kabel på, for at kunne connecte vores Android Link. Det gør I på den her model i hvert fald, til Zoro, nede i bunden hernede. Og koblet på telefonen. Når du gør det, så beder telefonen automatisk om at få lov til at installere den app, der hedder Autolink. Og du trykker bare download. Når den så har downloadet den, så kan du installere. Og åben. Når man så har installeret den, så skal man lige genstarte det hele ved at tage kablet ind og ud. Sådan der. Og så kan man give tilladelse til at åbne for Autolink. Eventuelt vælg den, der hedder Åbn altid Autolink. Og så skal du give den de gængse tilladelser til at få lyd igennem og få GPS-signal igennem og de ting, den nu skal bruge. Og så trykker du bare start nu, så begynder appen at virke. Og så får du en mirroring af skærmen på din telefon over på radioen herovre. Den følger også med, når du vender skærmen om. Så når du eksempelvis skal bruge din maps, bum bum bum, den var der, så kan du lægge skærmen ned, så du får et stort kort frem på skærmen over. Og når du har gjort det her, så skulle det også meget gerne virke, så du kan få lyd igennem, blandt andet via Spotify eller lyd på selve Google Maps. Når Android Link er koblet til, så kan du også bruge styresignalet over på rattet herovre, hvor du kan skrue op og ned for lyden. Så. Og det er sådan, du installerer Android Link på din radio, i det her tilfælde en Xcent XF280.